Nå, Nikolaj, så er der juleferie. Er det tiltrængt? Det vil jeg sige. Det har været en hård sæson. Eller en halv sæson. Så jeg glæder mig til noget ferie. Men dejligt at være tilbage på Vestegnen igen. Selvfølgelig er det det. Det er en fornøjelse, hver gang jeg træner på stadion til alle fans. Det er helt ubeskriveligt, så jeg glæder mig bare til at komme tilbage efter juleferien også og opleve mere af. Har du en lille julehilsen til fansene? Og sige tak for støtten sidste halve år også, hvor jeg har været her. Og I må have en glædelig jul og fantastisk nytår, og så ses vi i det nye år til forhåbentlig flere vundne kampe og hvad skal man sige, lidt bedre spil måske for alle sammen. Det under vi os. Det under vi jer. Super. Rigtig god jul, Nikolaj. Ja, tak.